Jeg vil gerne vise, hvordan man måler vinkel A med sin vinkelmåler. En vinkelmåler kan se sådan her ud. Den måde, man lægger den på, det er, at man lægger krydset i den vinkel, som man gerne vil måle. I det her tilfælde A. Man kan lige dreje papiret. Det er måske nemmere for nogen, så det er nemmere at lægge den, så vinkelmåleren er helt vandret. Lægger altså krydset i vinkel A, så den flugter. Så denne her streg, den flugter med vinklens ene ben. Nu ligger vinkelmåleren forkert, fordi den ikke flugter. Fordi vinklens ben ikke flugter med den her. Så derfor så lægger vi den lige på plads igen. Og man skal være ret præcis her. Nu ligger den rigtigt. Så nu vil vi altså finde ud af afstanden herfra og derop til. Derfor så starter vi altid ved 0. Og den er her. Så siger vi 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 91, 92, 93, 94 og cirka 95. Så vinkel A er altså 95 grader.